I dag, den 5. december 2013, har Sydafrika mistet en stor del af sig. Folket har mistet deres store søn, Nelson Mandela, fortæller Sydafrikas præsident Jacob Zuma, der torsdag aften kunne meddele Nelson Mandelas død. Nelson blev 95 år gammel, og han døde efter længere tids sygdom. Og han døde i sit hjem i Sydafrikas hovedstad Johannesburg blandt venner og familie. Torsdag aften, da Jacob Zuma holdt tale til ære for Nelson, sluttede han sin tale af med: This is a fitting tribute to a man who transformed the Union buildings from a symbol of racism and repression to one of peace, unity, democracy and progress. The children, the grandchildren, the great-grandchildren and the entire extended family. Rest in peace, our father and our hero. Thank you very much. Nelson Mandela brugte 27 af sine år i et fængsel, men alligevel har han gjort en stor forskel for Sydafrika. Han har hjulpet folk i Sydafrika godt på vej, og han har altid brugt citatet at holde ansigtet vendt mod solen og fødderne i bevægelse fremad. Han kom ud af fængslet 71 år gammel, men alligevel havde han ikke brug for at få hævn, selvom han måtte sige farvel til de bedste år af hans liv. When the war is won, we will be sure, we will be sure. Oh, glory, glory, glory. Oh, glory, glory. One day, when the glory comes, it will be ours. Nelson Mandela var et fredssymbol, og han vil blive husket for hans gode væsen og hans vilje. Verden er blevet fattigere, lyder det fra himmeltårnet. Andre skriver, hans sjæl er smuk, hvor den finder evigt hvile og ro. Måske den eneste mand i verden, men på ingen måde kunne have. Og han formodede, at sit liv ikke kun med ord, men også med hænder.